Hvad så, boyser? Hvad så, boyser? Vi er Studio Brothers, det går. Hvad stå? Og stå. I hvert fald nu, vi har lige tænkt os at introduce vores kanal. Yep. Jeg er Niklas. Jeg er Nicolas. Han bliver kaldt Bea, jeg bliver kaldt Nick. Bare sådan, så I ikke ved, hvem vi er. Og i hvert fald, det her, det er CSGO, vi spiller her. Som vores første video inde på kanalen her. Er det ikke rigtigt? Der kommer også rigtig mange andre spil. Eller jeg ved ikke lige med rigtig mange. Der kommer Just Cause 2 multiplayer mod. Mhm. Hvis I kender det. Og måske Minecraft, jeg ved det ikke. Let's Plays måske. Ja. Jeg ved ikke, om der vil... Jeg tror, at der kommer Let's Plays med Og der- horror maps med mig. Ja, og ved I, hvad der også kommer? Der kommer også CSGO case opening. For os begge to. Vi siger det bare. Yep. I hvert fald, vi har tænkt os at spille competitive, men fordi at ham herovre, han har 2 bror. Den ene er lige starter. Jeg var for god, så blev jeg bandet i 20 timer. Jeg gik ikke engang ud. 24 timer. 24 Ja, men der er 20 timer tilbage. Ja. Det er landet, Og når så man... den her bruger, den er så bandet i 7 dage. Så derfor har vi tænkt os at spille Caution. Ja, Og ja, det gør vi nu. men der er nogle historier, hvorfor jeg blev bandet. I går, fordi mine reflekser, de er så sindssygt, så kommer jeg til bare lige at skyde en teammate. Så bliver jeg bandet 7 dage. Jeg siger det bare, men han er bedre end mig. Ja, lad os starte. Men jeg blev også direkte i går, for jeg kom til at skyde min teammate. Han var Silver Elite. Elite, er det ikke 5? Jo, Silver 5. Men nu er han Silver 4. Jobbo. I hvert fald, vi har tænkt os at tale med andre. Vi er så unge, at vi går i skole, så der vil måske komme klassekammerater med i videoer. Ja. Vi kan nævne en, som hedder Christian. Forresten, også mig og BA. Vi har hver sin kanal. Så derfor... Og ham der Christian, han har været med i hver kanal. Så derfor vil I nok... Se meget til ham. Du er CT. Nej, det er T. Nå, nej, AST. Niklas, vi kan ikke join andet. Desværre. I hvert fald, min computer er ikke så god, så der vil måske kun komme nogle lag spikes. Men lige nu, så mit Nvidia Shadowblade, det dur ikke rigtigt. Ja, det er fordi, han vil være vores standardoptager i forhold til, at min computer ikke er den bedste, i forhold til, at det kun er en bærbar, som er beregnet til at surfe. Hvor han er beregnet til gaming. Ja, det er lidt synd. Det er lidt synd, men sådan er det. Men andre videoer vil nok være ham, der vil være optageren, fordi det vil nok være lidt bedre at se den bedre kvalitet. I hvert fald, shit, vi kom lige ind, da der var i gang med at uddele. Bliver der kun uddelt cases i Caution? Nej, jeg tror bare, det var lidt random. Ja, jeg tager... Nuke. Ja, det var også lige det jeg skulle til at sige. Men I hvert fald, vi har hver sin kanal, og ja, der har optager vi begge to. Jeg ved ikke om... Jeg har i hvert fald tænkt mig at lave update på min gamle kanal. Der vil nok komme en video hver anden uge, måske. Men her bliver det nok optaget lidt mere. Der vil nok komme en per anden dag, tredje Ja, dag. det er bedst nok meget godt. I kan være heldige at komme på hver dag, men der bliver det måske ikke lige så sjældent. Eller der bliver det nok mere sjældent. Fuck. Jeg skal være... så skal jeg have min P2000. Men hvis der er baggrundsstøj ved mig, beklager. Niklas, gå og se det sekunder. Se til. No. Du skal se min P2000, du skal prøve at holde den. What? Kampen begyndte hurtigt. I hvert fald, vi har begge to en Blue Yeti, så der vil nok ikke komme det mest baggrundsstøj. Nick, bag dig. Lad mig se den. Han har nemlig lige fået et skin. Altså, Hitman. den er jo meget fed, men jeg kan ikke lide, at der ikke er andet. Men den er alles meget fed, efter min mening. Den Joss. Altså, hvis... Der burde være nogle flere detaljer på. Ja, det øverste, det ser ret fedt ud, men det ville være lidt bedre, hvis der var lidt mere nedenunder. Man kan også få en AVP med det skin. Det er det samme med Guardian. Der er, jeg synes... Wow! Shit. Så heldig jeg lige redder, ikke? BA. Hey Niklas, bliv ved bomben. Jeg BA. Ser. Kig væk.
Nej, hvorfor går ud? Bare rolig. Det var det, han... Keyboard fails. Nej. Okay, prøv at se, hvor mange bots de har. Lol, der er kun 2. I hvert fald, vi går efter cases, fordi at... Jeg har lige købt 6 nøgler til e-sport. Ja, og der er vist noget med, at man skal bekræfte sit kreditkort. Ja, det er mega ned. Og Men banken er lukket, så man kan ikke gå ind og tjekke det. Og vi er nødt til at vente på den, til den... jeg er nødt til at vente til den 29. december. jeg er nødt til at vente til den 30. Fordi at han ved ikke, hvordan man gør det der. Eller min mor Wow, ved. wow. Lol, jeg lavede det der. Shit, der var mig så like back. Men jeg ved ikke, jeg tror jeg optager i 60 fps. Så der kommer ikke godt. Nå, BA. Ej, seriøst, det skulle lige til at tage noget mere USP. Okay, ham der, han var dårlig. Shit, jeg lægger. Men jeg har lige fået... Shit. Dø. Men jeg har lige fået nogle penge. Jeg har vist... Jeg Ja, så har jeg... Glædelig jul alle sammen. Ja, glædelig jul og godt nytår. Når det endelig kommer. Men måske kommer der også nogle vlogs. Ja. Nogle vlogs. Og vi to, vi er altså ikke de flotteste personer i hele verden. Det kan godt være, at du synes det, men jeg synes ellers, jeg er meget flot. Jeg synes også, du er rigtig hot. Nej. Det er bøsagtigt. Selvfølgelig ikke. Det er derfor, vi siger hallo boyser. Ja. Og I skal ikke tage det personligt. Nej, det er bare for sjov. Bare roligt. Det er fordi, at vi kalder hinanden bøjser. Fordi vi er bøjser. Nej. Vi er bøjser. Hvis vi var det, har vi nok talt ligesom Gustav. Så vil vi tale som Gustav. Og vi kan godt være lidt racister i videoer, men Wow, hvad sker der lige der? det er, jeg kan ikke bare rundt om. Jeg lægger sådan, men det må I leve med, folkens. Jeg Okay. kører også i 60 fps. Det kan nok gøre lidt ved min fps. Det skulle lige være Min fps. Ej, de stiger sådan lidt fra 40 mellem 20. Det er lidt nederen. Jeg plejer altså at køre på 100 fps. Det er ikke særlig meget, men når jeg optager, så det lige ned på de 43 for... Når der skal action, så kommer det helt ned på 10. Ja, sådan det der. Det er... Du fik mig til at... Du var ved at dræbe mig. Shit, jeg er dårlig. Men jeg tager en bot. Så, prøv at se, jeg har lavet 10-2 score. Så er BA. Jeg er den tredje. Bedste. Ej, hvor er han henne? Hallo. Shit, det er så sindssygt ud. Hey BA, det fedeste, jeg siger det til jer, det fedeste ved at afslutte en kamp på, det er at kaste en granat op i luften. Jeg siger det bare, det ser totalt fedt ud. Det er ligesom fyrværkeri. Se. Så er det præcis for mig, så skal jeg se, hvordan man gør. Og så gør man sådan der flashbang. Åh nej. I hvert fald. Jeg kan ikke hoppe og se. Jeg forstår ikke, hvordan du gør det. Det er... Shit, jeg er dårlig. I stedet for at trykke... Shit, I stedet for at trykke... I stedet for at Shit, trykke... jeg kunne slet ikke ramme. Det var helt Nå. sindssygt. Lalalala. Men i stedet for at trykke space, når man hopper, ikke, har jeg ændret til den der mouse wheel. Forstår du, hvad jeg mener? Nå, så i stedet for, at man skifter våben med den, man kan skifte våben med. Jamen, Ved du hvad, det det bruger er jeg totalt aldrig. Jeg bruger 1, 2, 3, 4. 5 for et tilfælde. Shit, det sprayer kun. Ej, tager min kilde størst lige meget. Som I kan se, så er han bedre end mig. I kan se det på hans score. Jeg snakker godt om, jeg stinker. Okay, jeg bruger kun deagle. Jeg har AWP, jeg gider bare ikke bruge den. Det ser totalt fedt ud. Jeg er sådan vant til at chille. Jeg havde mit bullet rain før, men den solgte jeg. Jeg gad ikke at have den. Også mit Desert Eagle Conspiracy. Jeg har også haft en bullet rain, jeg gad ikke at have den her. Jeg solgte den. Ja, min var vist lidt slidt, så... Min var vist udtestet, tror jeg. Okay, det var heldigt, det der. Wow! Nå, det var bot Paul. Paul, din satan. Shit, det der ser så klamt ud. Dø! Så den ikke? Jeg lavede 360. Du tog ham. Jamen jeg er også Du tog ham 360. hårdt bag. Jamen jeg lavede 360 sådan der. Igen. BA. Prøv lige at se. Nå, ej, BA, du har overhældet mig med stjerner. Nå ja. Jeg tager en flashbang, en højsplosiv-granat, og så tror jeg også, jeg tager en brandgranat. Jeg har den på dansk. Ja, mit på engelsk. Kan bedre lide. Altså i forhold til, at jeg er god til engelsk, så er det lidt underligt.
Jeg har lyst til at sige klamme ord i chatten. Men det er dårligt. Okay, hvor er alle henne? Hvad er det her? Dø! Oh shit, jeg er over i min egen liv. Dø, granat! Nej, hvor er min gun? Har jeg ikke nogen gun? Jeg glemte at købe en gun. Shit. Nå, jeg glemte, jeg har min P90 Spike. Jeg prøver kun alt muligt mærkeligt noget, så er det dumt. Nå, er der ingen bots tilbage? BA, har du taget alle botsene? Nej. Du har taget alle botsene? Nick, jeg er kun død en gang i denne runde. Der var ikke nogen bots. Man kan dø en gang. Kan man ikke dø flere? Kan man da dø flere gange? Jamen, i denne runde er jeg kun død. Ja, for hvis du kontrollerer en bot, så ja. Du kan godt dø flere gange. Det er heldigt, han så det der. Jeg kan ikke se så godt, så derfor har jeg lidt svært ved at se andre. For eksempel, i hvert fald, det jeg vil lave Let's Play af, det bliver... Ja, du kender godt spillet The Forest. Ja. Bare, jeg venter lige til det mere bugfrit, som det er. Hvis I kender spillet, så ved I, der er enormt mange bugs. Jeg er ikke så stor fan af The Forest. Altså, jeg kan godt lide det der, når man skal bygge det på. Men det bliver sådan... Det bliver ikke sådan en hel sæson, vel? Det bliver sådan... Lol. Shit, jeg kan ikke ramme. Det er helt sindssygt, det her. Jeg tror, det er noget med min dårlige FPS at gøre. FPS. Det er også vigtigt at have en god FPS, ja. Ja, men jeg kan jo ikke have så gode FPS i forhold til så dårligt computer jeg. What? Den bot, den one-shotter mig. Shit, det er dårligt, der må BA. Det er helt vildt, det her. Helt vildt har du set mig. Ej, du skal kigge på mig. Okay, så det er BA. Dø! Nej! Jeg skal lige til at tage min kniv. Lol, jeg kan ikke rigtig... Helvede. I kan se... Kom nu, isbot. Nej, jeg vil så gerne have en isbot. Det er også der, du har købt alle dine nøgler til. Jeg tager Mirage. Det er også taget. Jeg tror, det bliver Mirage. Prøv at se, hvor lidt vi er inde. Det er jo ikke særlig sjovt. Er der ikke nogen, der har nogle e-sport cases? Ja, hvis I gerne vil donere nogle penge. Altså, det behøver sikkert blive mange penge. Det kan godt, lige så godt være 0,2 euro. Eller 0,02 euro. Eller I må faktisk gerne donere nogle cases, hvis I vil. Ja, fordi at vi er lidt på slangekur, kan man kalde det. Selvom vi ikke er særlig tynde. Så siger jeg bare. Ja, vi er sindssygt tykke med at ikke have cases. Ja, præcis. Kan Vi er faktisk ret tynde med cases. Vi har mangel på, kan man kalde det på mindre fedt. Ja. Mindre fedt for cases. Shit, det bliver totalt klammer. Men som I kan se, så har jeg en grinder her. Det er min første Glock 18 pistol. Og den er dejlig. Ikke fordi den er særlig pæn, men... Jeg elsker bare den her. Jeg elsker bare. Han elsker sin P2000. Hallo, prøv at høre. Eller hvad den hedder. Jeg fik den i går. Jeg har allerede dræbt 503. Ja. 505. Det er helt vildt. Han gamer også Go meget mere end mig. Meget? Nej, I tager mig ikke. I tager mig ikke på ballen. Jeg kæmper herinde. Kom bare. Nej, det var dig. Shit, jeg er så dårlig. Det var lige, jeg skal komme op i fart her. Jeg tror, det er noget med min... Jeg kan godt mærke, det er noget med min FPS at gøre det her. Let's go. Shit, hvad sker der her? Nå. Sådan. Guys. Nå. La. Vi kan også bare jer den. Nej. Christmas tree. Jeg hader, når andre siger det der, spørger om det der. Det er virkelig noget. Nej. Ikke nu. Ja, det er dårligt, det er BA. Ja, eller god til T. Jeg kan nok bedre lige se til også, bare fordi min... LOL. Okay, ved du hvad? Nu tager jeg min nye virus. Jeg ved egentlig ikke, hvilken kvalitet den er. Jeg tror faktisk, den er factory new. Hvad for? Min virus. Nå. Ved du hvad? Nu skal vi sprays. Det er ikke særlig godt. Wow, der er en, der har en Cyrex.
Shit, BA. Jeg har ikke fået det eneste kill, tror jeg. Har jeg fået kill? Shit, BA. Prøv lige at se, hvor mange der er kommet ind nu. Det er så snydt af en, der har en MP1. S. Sniper. Nej, Cyrix. Cyrix er faktisk meget nice i forhold til, hvor mange farver den har. Ja, så tager jeg min virus, ikke? Nå, det gjorde han ikke. Han smed den igen. Men i hvert fald, man må altid smide likes og comments, hvis det er muligt. Altså, hvis I har en YouTube-kanal, så hvad tænker jeg? Ja. Og vi siger det bare. Vi er perfect boys. Vi er alt for lækre. I hvert fald, I vil komme til at se måske mig. I har vi i hvert fald en... Well, jeg ved ikke. I hvert fald, jeg kommer til at også spille Outlast. Ja. Kommer jeg til at spille. Altså, jeg tænker ikke, jeg vil gennemføre spillet. Jeg tænker bare, at jeg vil lave sådan nogle små let's play eller lille videoer, hvor jeg viser, hvad jeg spiller. I hvert fald, I vil heller ikke komme til at se mig bruge fraps. Jeg ved ikke, om I kan se, at jeg bruger fraps, men det er der nogen, der kan. I hvert fald, jeg er ikke den store fan af fraps, fordi at det tager rigtig meget. Også fordi det er en gratis version. Ja, flot af mig, mand. Det er helt vildt. LBA. Nå, men det. Hvad sker der for dig, BA? Du kigger ind i muren. FK, men jeg er klar. Er du klar til mit synoskop? Er du klar til mit synoskop? Ja. Okay, vent. BA, jeg siger det bare. Men hvis du går lige ud nu, så er der en bot. Nej, så er der en... Jeg ved godt, han er lidt der. Ja, der er en der. Lad prøve noget skub. Nu kan I se, hvordan man laver noget skub. Præcis, som en professionel, ligesom mig. Shit, min FPS er helt nede på 5. Og husk, det bliver ikke mig, der optager. Det bliver mig. Ja, meget hellere. Meget hellere mig. Hvad laver de? Hvad laver de? Honey Badger er den ene der, der gør det godt. Jeg har ikke fået det eneste killer. Jeg forstår ikke, hvordan jeg ikke kan få det i forhold. Jeg tror, det er fordi, at der er et eller andet... Jeg ved ikke, om jeg har motion blur on. Og nu kan I se mine indstillinger, og jeg ved godt, jeg har en meget dårlig computer. Jeg ved ikke, jeg har fullscreen, men den siger åbenbart, at... altså, jeg har fullscreen i vinduet, og så siger den åbenbart, at jeg har det der resolution. Trist. Det er sådan, den siger, at jeg har i resolution, at jeg har 1024 og et eller andet. Men jeg har rigtigt 1924, eller hvad det er. Så det der. I hvert fald fullscreen i vinduet. I hvert fald, jeg kan mærke, at jeg kommer til nu. Ja, det kan du. Kills! Nå. Det er noget, der er kommet så mange. BA, når du kommer til at se den her video, så skal du se min dårlige skills. Ja. Med lag på. Jeg ved ikke om... Da jeg optager sidst for at optage... For at teste mine billeder, der laggede jeg åbenbart, fordi jeg kørte i 60 fps. Eller 60 frames per second. Ja. Jeg ved egentlig ikke... Jeg kan måske sætte mine indstillinger længere ned. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Ej, ja. Strømbesparelse for en bærbar. Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have lysene lidt ned. Kan man ikke tage den længere ned? Nå, det kan jeg åbenbart ikke. Oh shit, what? Det der var en bug. Men I tænker nok, den er blå. Den er lige meget. Den er flot. Really? Men det fede er ikke. Jeg er sådan, der kan blive forstyrret af min mor og alt muligt. Men jeg står meget FK lige nu. Jeg prøver at finde nogen, der gider efter cases. Det er ikke så godt, det bagefter. Ja, jo, ordentligt. Nu kommer jeg. Stat Trek, det giver ret. What the...
sjovt at kigge på. Det er jo... Shit. Det var meget godt klog. Hvorfor kan jeg ikke komme op her? Det er umuligt. 3, 2, 1, Jeg ved ikke, om jeg har tænkt, men jeg har tænkt mig at lave Minecraft tutorials. Jeg har lige fået 3 headshots, eller hvad sker der? Shit. Og jeg troede lige, det var ham der. Både 3 dræbt til der StatTrak-våben i den her runde. Jeg har 2 StatTrak på mig. Jeg har en StatTrak 1000 og en StatTrak Negev. Negev. Ja, det er lige. Bratatala. Negev. Bratatal. Den hedder faktisk Pratatatat. Det er altså et klamme navn. Det lyder sådan en Pokémon. Pokémon! Ej, så står han bare camper der. Ej, hvor irriterende. Nu vil jeg tænke over det, så synes jeg faktisk shit, det der så sindssygt ud. Blodet fløj bare ud. I hvert fald, jeg synes faktisk, at en Boreal Forest MPA1S faktisk ikke er så pæn, som jeg troede i starten. Det var fordi, at mit første skin, det var en P250 Boreal Forest. Og derfor så tænkte og fordi BA han havde givet mig en MPA1 S Boreal Forest. Boreal Forest. Det går godt. Og den var jeg meget glad for i starten, men så ville han gerne have den tilbage. Og senere så fik jeg bare den der P250 til min første skin. Og derfor, ja. Yeah. Så er der ikke så meget mere. Jeg synes faktisk, den var meget pæn i starten, men den er meget grim nu. Jo. Lol, nu knife han. Nice! Nu dør han. Hvor er han? Ja, her i CT-skolen. Nå, hvad CT-skolen? Jeg elsker... Og han har en P90 Emerald Emerald... Jeg kan slet ikke tale lige nu. Trykker jeg lige F1 der? Hvad skete der så? Nå. Jeg er ikke vant til, at man skal købe diffuser kit og alt det der. Kill en helmet og alt det der. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den der UMP-labyrint, selvom den ingen penge er værd, og faktisk den er sådan lidt i farven. Men den ser faktisk meget fedt ud i forhold til... Fucking Kimbo! Ja, nu hvor det klamt, så når jeg dør, ikke, så kommer jeg helt... en MP5, den solgte jeg. Rigtigt. Drenge og piger. I kan se, score 0,058. 0,08. Nej, 0,08. Jeg har en 10-3. Derinde har en 15 net. Har du en 10-3? Ja, det er ikke så jeg godt. vinder ikke en skid. Jeg står også af gå lige før et stykke tid. Men drenge og piger, den næste episode, der bliver det bedt op til, og så kommer I heller ikke til at se lag, og så kommer jeg nok også til at få lidt flere kills. Det kan være. Nej, jeg ikke se en. Abe! Og alle voter bare nej. Hvor er han? Hvor er det, Nick? Altså, lige nu er han... har fundet ham. Han skal... Ja. En Bratatat. Bratatat. Den ser faktisk meget fed ud. Eller fint fed ud. Og den er minimal rør. Jeg ved ikke, hvad min P90 Viruses er, mener. Den ser ud til at være factory new. Din P90 Virus. Og har din P90 Virus. Din PC. Nick style forever. Sindssygt. Flot, nu kommer der en. Jeg har allerede fået 10 kills, men den er død med dig! Ja! En...
Lol. Ja. Jeg fik første kill, BA. Ja, det gør den. Ebola! Ja, 2 kills. Tal ordentligt, mand. Nej, han hedder Ebola. Tal ordentligt. Han hedder Ebola. Tal ordentligt. Tal ordentligt. Tal ordentligt. Tal ordentligt. Tal ordentligt. Han hedder Ebola. Tal ordentligt. Hør nu efter. Tal ordentligt. Tal ordentligt. Så meget. Lol. En til. Åh. Ej. Nu er ham der død. Ikke sjovt. Every og Emily Bagnet Scotch. Det bliver, I skal bare vinde en til gang. Eller en. Ej, så rykker jeg lige op på 3. pladsen. Lol. Hvilket våben var egentlig, jeg brugte til at dræbe dig? Nå, P90. Men Niklas, det er også fordi... Så fabeløst. Du går bare af hele tiden, tror jeg. Ja, det gør alle. Shit. Oh shit. Og godt at vide, at alle gør det, så kommer der Russia nu. This is Sparta! Ebola. This is din mor. Nej. Jo. Så hopper han, så skyder han den ene. Bare se, den der Kami. Og den er faktisk grim, den der Kami. Og det er racistisk, jeg ved det, men den er grim. No. Det er racist. Jeg er racist i CSGO. Ja, vi taber. Der er 1 tilbage. Nej, 2. 3. Nej, 2. Ja. Ej, seriøst, B. Jeg skal have det. Jeg skal have det. Styr til din lille abe. Jeg skal have det. Eller, ja, teaser på din mund. Ej, hvor en dum. Nå, det var ham, der medium. Så kan jeg godt forstå det. En varig kammer. Det ligner en Boreal Forest på en brik. Var det kommet? Ja, Var der det kammer? en tilbage, ikke? Og han dør nu. 3, 2, 1. Der er en link der. Hvad laver han? Nu dør han. 3, han har 15 HP. Hvordan har han tænkt sig at overleve? Sådan der. Ja, vinder vi noget af det? Kom nu. Nej, seriøst. Tak fordi I så med. Ja, Og vi ses i næste episode. hvor jeg optager. Bye så. Bye. Vi ses. Bye. Hej, bye. Hej.